Sådan der. Ja, det gør sådan. Ja. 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 Snakke. Ja, det ser satme da nemt ud. Hvad? Det prøver vi lige. Ja. Og jeg er lige så længe. Ja. Det er en fin stykke her. Ja. Så kan jeg lige klippe den der. Hvorfor? Jo, vi skal se ham tage den midt i der, når jeg lige har klippet den. Jeg var sådan lige klipper, når vi alle først. Hvordan knækker sgu du med over? Den knæs sgu da, hva'? Vi tager en ny. Det er. Ja, sådan. Kom her. Du må ikke tage sig op ved hende. Sådan ja, super. Det er bare her ud. Ja, det er det. Der. Og så tager man lige den her ned, sådan her. Ja, og så 2 stykker. Ja. Sådan der. Sådan bare lige over der i. Ja. Så skal man nemlig huske at have den skarp side fra med. Ellers så går den lidt tvær. Ja. Okay. Prøv at skuffe mig det der. Ja.